tilbage til mig og min kølle. Vi har lavet 2 andre videoer før. Men ja, det er ikke så meget det. Nu skal vi i dag lære at pitche. Og som vi ser på den her, hvor der er sat P, står på pitch. Det er åbenbart et mærke for Beast Impact, står der så oversize. Så egentlig, ja, det er godt. Husk også som sidste 2 andre videoer om med bukserne, fordi at der er ikke noget værre end hængerød, når du spiller sådan en gang golf her. Vi skal lære at pitche, og det gør vi ved at simpelthen bare skyde, så den kommer ud, hvis det ligger i højt græs eller andet. Og der ligger lige en kæft vejen der, det. Ja, jeg kender sådan noget lort der. Det går ikke. For helvede. Og der ser vi her, og vi ser altså også noget hul i jorden. Ja. Så går man fint ud til det. Ja, det er også vigtigt. Og så er det ellers, hvis man normalt har en driver, at man bruger det. I'm in the club, man. I got a